Den 19. december 2012 vil Socialdemokraterne, SF og de radikale i Aarhus Byråd vedtage en ny skolestruktur, som betyder lukning af Rundhøjskolen. Men der er mange gode grunde til, at det er helt forkert at lukke Rundhøjskolen. Især en af grundene angår alle skatteydere i Aarhus. Politikerne kan spare millioner af skatteyderkroner ved ikke at lukke Rundhøjskolen. Det faktum bør alle ansvarlige politikere og borgere forholde sig til, så vi undgår Aarhus historiens dummeste skolelukning. Der er nemlig en meget bedre løsning for både børn, borgere og kommunekassen i Aarhus. Grunden til, at det er nødvendigt at ændre skolestrukturen i Aarhus, er vi helt enige med politikerne om. Kommunens økonomi er presset, og der er overkapacitet på de aarhusianske skoler. Der står 7.000 tomme stole rundt omkring på skolerne, svarende til mere end 250 tomme klasselokaler. Det giver god mening at udnytte kapaciteten bedre, og endda skille sig af med nogle af de tomme lokaler. Så kan man spare penge på driften, og man kan oven i købet sælge nogle af de tomme skoler, og de penge, man får ind ved salget, kan bruges på undervisning. Lad os tage et kig på, hvordan politikerne løser denne udfordring, når det gælder Rundhøjskolen. Rundhøjskolen har vi her med alle dens 570 0-10. klasses elever. Men lukningen af Rundhøjskolen starter et helt andet sted i byen, nemlig på Frydenlundskolen, som er en skole kun med 10. klasser, også kaldet Center 10. Kommunen forventer at kunne sælge Frydenlundskolen for 120 millioner kroner og vil derfor gerne have flyttet Center 10-eleverne. Så er det jo godt, at der er masser af tomme klasselokaler rundt omkring i Aarhus, som de kan være i. Faktisk er der hele 10 skoler i Aarhus, som har tomme klasseværelser nok til at huse Center 10's elever og lærere. Men af en eller anden grund vælger forligspartierne at sende Center 10 til Rundhøjskolen, som ikke har ledige klasseværelser til at huse dem. Derfor skal Rundhøjskolens nuværende elever splittes op på andre skoler. De skal altså forlade deres skole og sige farvel til mange af deres kammerater, fordi 10. klasses eleverne skal bruge deres stole, borde, klasselokaler og idrætsfaciliteter. Og på 2 af de skoler, som Rundhøj-eleverne tvangsflyttes til, er der slet ikke plads til dem. Derfor skal kommunen bruge millioner på at bygge helt nye klasselokaler på disse 2 skoler. Forældregruppen på Rundhøjskolen har præsenteret forligspartierne for en meget bedre løsning. En løsning, som sikrer kommunen mindst samme driftsbesparelse og sparer kommunekassen og dermed skatteyderne for millioner til nye mursten. Vores model er helt enkel. Hvis politikerne gerne vil sælge Frydenlundskolen, hvorfor så ikke sende Center 10 til en af de mange skoler, som rent faktisk har plads til dem? Så vil der ikke længere være grund til at tvangsflytte og opsplitte Rundhøjskolens elever, og kommunekassen vil ikke blive drænet for millioner af kroner til at bygge flere og helt nye klasselokaler. Men hov, politikerne siger, at de sparer millioner på driften ved at flytte Rundhøj-eleverne til andre skoler. Det er sådan set også rigtigt. Kommunen opnår en rationaliseringsgevinst eller stordriftsfordel, om man vil, ved at splitte Rundhøjskolens elever ud til andre eksisterende skoler. Så jo, det ser ud til at give en besparelse på driften. Men lad os lige gå tilbage til forældregruppens løsning. Her placerer vi Center 10 på en af de 10 skoler, som har tomme klasseværelser nok. I vores model er det her, kommunen scorer en rationaliseringsgevinst på driften af Center 10 ved en placering på en eksisterende skole. Samtidig bliver det heller ikke nødvendigt at tvangsflytte Rundhøj-eleverne, og der skal ikke bruges millioner på at bygge nye klasselokaler. Altså samme økonomiske gevinst og besparelse, og slet ingen udgifter til nye klasselokaler. Forældregruppens løsningsforslag er beregnet grundigt. Vi har præsenteret politikerne for løsningen, og kommunens egen forvaltning har sagt god for og verificeret vores beregningers korrekthed. Det er med andre ord ikke en svær beslutning, vi beder politikerne om at tage. Alt de skal gøre er at placere Center 10 på en af de 10 skoler i Aarhus, hvor der rent faktisk er plads til dem. Så vi har ærligt talt svært ved at se, hvorfor Socialdemokraterne, SF og de radikale i Aarhus Byråd ikke vælger vores løsning, når det nu på alle områder er en bedre løsning for Aarhus at bevare Rundhøjskolen. Den sikrer en bedre udnyttelse af de mange tomme klasselokaler. Den gør, at Center 10's lærere og elever holdes samlet. Den sikrer kommunen samme indtægt ved salg af skoler. Der opnås mindst de samme driftsbesparelser,
samtidig med, at man får langt færre udgifter til at bygge helt nye klasselokaler. Men vigtigst af alt, så undgår man at tvangsflytte og opsplitte 570 skolebørn fra Rundhøjskolen. For slet ikke at snakke om opsplitning af de nuværende klasser med i alt mere end 1000 elever fra både Holmeskole og Rosenvangskolen. Løsningen her er en bedre løsning for tusindvis af børn og 100.000vis af skatteydere i Aarhus. Og det er derfor, vi siger igen og igen, at det er helt forkert at lukke Rundhøjskolen.